Hej, i sidste episode, så vidste jeg ikke lige, om jeg ville blive ved eller ej, men det vil jeg ikke. Så, væk med dig. Nå ja. Men her er det velkommen til den her video. I dag skal vi have bygget mit hus ind i det bjerg. Nej. Og pinde og sådan noget. Jeg tænker, vi skal have et iskuppel, eller sådan et isrum. Jeg skal bare ved at finde det rigtige sted med is. Det er ikke sådan helt det bedste. Jeg tror, jeg kunne se det. Chok. Der er meget kul her. Hold da fast, hvis jeg dør nu, af forhold eller sådan noget. Så hold da fast, jeg bliver sur. Ej. Så jeg lige lave danset med kulden. La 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 la. Ej, okay. Og skriv i comments, hvordan jeg skal lave mit hus. Tak, hvis I gider. Ej, okay. Lige voldeligt nok at sige til dem, der ser en. Tak, hvis I gider. Som en gammel mand eller sådan noget. Ej. Det må jeg ikke sige. Selvom jeg lige har sagt det. Jeg tror, vi får 24 stykker kul af det her. Yes. Nu gider jeg ikke mere. Ej, okay. Chok. Det begynder at blive nat. Jeg vil bare have noget. I will. Au. Her er der sgu da sne. Chok. Jeg tror snart, jeg har max inventory. Nope. Jeg tror, jeg skulle... Oh my god. Men der gik den så i stykker. Så får jeg ikke mere. Jeg vil bare se, jeg kan mine mere. Jeg vil bare hen og sove. Chok. Sticks. Come to me, sticks. Chicken nugget, chicken nugget, chicken nugget, chicken nugget, chicken nugget. Where? Nu skal jeg spise noget kød. Jeg er ellers kannibal. What the? Det er lige mit hunger. Chok, hvis den der havde dræbt min mand der, så den skulle være meget billigere, men altså, jeg vil sgu ikke helt give den de der potions og sådan noget.
får et mere kraftigt bjerg. Easy. Men jeg skal lige. Ej! Hvor irriterende. Den ene kan få lov til at stå her. Hvad fanden? Nej. Jo, hvis jeg laver det. Au! Chok. Shit. Den faldt ned, hvor... Du bliver sådan der. Damn. What? Jeg skulle da over vandet. Men jeg skal også... Damn, så har vi det. Okay. Der skal dørene være. Og så siger vi tak for i dag. Hej hej. Jeg håber, I har nydt den her video.